Altså, det vi gerne vil snakke om, det er konsekvenserne af at fortsætte som nu i forhold til klimakrisen og dens konsekvenser. Der vil jeg godt spørge, hvad er det for klimaforandringer, vi allerede er vidne til, og hvordan påvirker de vores hverdag i Danmark og ude i verden? Jamen her i Danmark, jeg tror, vi er alle sammen klar over, at vores vejr er mærkeligt. Altså vi kan se det i forhold til temperatur. Vi er nogen, der er så gamle, der kan huske i 80'erne, var vi på isfiskeri, og der var isbrydere i Øresund, og altså der var rigtig meget sne. Det siger vi altså ikke mere. Men ikke nok med, at vi har varme vinter. Vi har også meget store fluktuationer i vores vejr. Det kan være rigtig kold en dag, og så den næste dag rigtig, rigtig varm. Det synes vi er underligt. Vi siger også, at der er ændringer i vores nedbørsmønstre. Altså, der er enten for meget eller for lidt vand over det hele. Der er oversvømmelse på vej, hvor der ikke har været oversvømmelse før. Og vi har nogle mark, der enten har alt for meget eller alt for lidt vand på sig. Og så ved vi faktisk også, at vi kan se, at de her storm, som vi får, nogle af dem har en styrke, som vi slet ikke har set. Altså, jo, selvfølgelig har vi set det en gang hver 100 år eller sådan noget, men nu begynder vi at have nogle storm, der har en styrke, som vi tidligere så med meget, meget, meget lang tid imellem. Og nu siger vi de her store storm. Så kysterne, så er der vandstandsstigninger. Vi får mere oversvømmelse, især i forbindelse med stormvejr og altså kysterosion, hvor vi mister altså klipperne og siger, at sommerhuser forsvinder, og vi siger, at vores forsikringspræmier stiger også. Og endelig kan man sige, at vi ser det i de dyre og planter omkring os. Bøgerne springer for tidligt ud, og der kommer fugl på forskellige tidspunkter, end vi regner med dem. Så vi ser en masse af konsekvenser allerede, og disse vil bare blive værre og værre, eller mere og mere ekstrem, som tiden går, hvis ikke vi stopper vores påvirkning af klimaet. Den samme type påvirkninger, som vi siger internationalt, men det er klart, at de spiller ud på forskellige måder. Altså i Danmark lever vi jo lidt i smørhullet, kan man sige, fordi vi ligger ikke tæt ved en ekstrem i forvejen, men dem, der ligger i de områder, hvor de før i tiden kun havde lige nok vand, hvis de nu bliver tørre, så de områder, hvor de lever, så skal de altså flytte et andet sted hen. Så du siger migrationer, du siger mennesker forsvinder, du siger byer bliver oversvømmer, du siger altså storm, der raserer i områder, hvor mennesker er for fattige til at have rigtig hustæt modstå det her stærke stormvejr. Ja, det er jo meget klart og indlysende, at sådan er det allerede. Og hvad er det så for klima, og hvad er det for en hverdag, vi kan se frem til, hvis vi nu går for eksempel 20 år frem i tiden? Hvordan kunne det så se ud, tænker du, igen i Danmark og igen internationalt? Jamen, hvordan det ser ud om 20 år, det er i allerhøjeste grad en funktion af, hvor meget drivhusgas vi slipper ud i atmosfæren. Så det er lidt gætteri. Men det er klart, at hvis vi fortsætter med at lade vores drivhusgaskoncentration i atmosfæren stige, så vil alle de effekter, som jeg har altså omtalt her, de vil bare blive værre og værre. I Danmark er vi forholdsvis heldige. Vi vil kunne tilpasse os, altså over en periode af 10-20 år, så vil jeg da mene, at vi kunne tilpasse os de ændringer. Det vil være dyrt, altså det vil koste samfundet mange penge. Det gør det i forvejen, når vi skal altså lave nye tunneler under, altså på altså Lyngbyvej og de her ting. Så, men vi er rig, vi kan sagtens tilpasse de ændringer, vi ser de næste 10-20 år i hvert fald. Men der kommer et tidspunkt, hvor selv rige, selv penge hjælper ikke. Vi kan, altså, og for andre mennesker i andre dele af verden, altså jo varmere det bliver, jo flere områder på jorden vil være simpelthen for varmt til, at mennesker kan leve der. De bliver nødt til at forlade områderne. Og ligeledes med vandstandsstigninger, altså du vil se byer og ikke mindst lufthavner. Det er faktisk rigtig sjovt, fordi der er en masse lufthavne, der ligger meget tæt ved vandet og vandoverfladen, og man vil se dem oversvømme. Så det bliver dyrere og dyrere for samfundet, og til sidst når man et tidspunkt, hvor man ikke længere kan tilpasse sig og er nødt til at flytte væk derfra.